Det er det fuldstændig. Ja, Jens, må jeg godt tage et æble? Ja. Nå, drenge, hvad skal vi så lave i dag? Få nu det fucking kamera væk. Snak nu. Jeg skal ikke se, jeg laver sådan noget pis her. Slap nu af, Jens, mand. Det er bare smøger. Se mig, jeg er Jens. De folk, de må ikke se, at jeg er smøger. Hvad er der nu sammen, mand? Nå, hvad skal vi så lave i dag? Vi skal ind i det gamle slagteri. Det er det, vi sidder ved at pakke til. Og så skal vi ind og se, om det er rigtige sorte hul, det er der, som Jensen er så skide bange som her. Jeg er sgu da ikke bange. Jeg har bare hørt historien med, at der er soldater, der er blevet tortureret. Hvem har du hørt det fra? Den der er pedellen Erik overfor skolen. Han er sgu da bare en klam idiot, mand. Skal jeg tage kameraet med? Ja, ja. Bare sluk det nu her. Vi skal spare lidt på strømmen. Ja, okay. Jeg tager lige over til. Ja, så er vi kraftedeme ankommet, drenge. Nu skal vi bare lige have Jensen ned i hullet, mand. Hvad? Jeg skal kraftedeme ikke ned i noget hul. Åh, det finder vi lige ud af. Er du klar, drenge? Ja, jeg er klar. Kan jeg køre det, eller hvad? Ja, godt nok. Man. Sørg for at få det her med. Ja. Fuck, det er sygt det her. Der er jo alt muligt lort herinde. Drenge! Der! Jeg så kraftedeme noget. Hold nu kæft, der var sgu da ikke. Hold nu selv kæft. Lige der i hjørnet. Ja, nu er vi bare sammen. Kom væk med det. Hvor fanden skal vi hen? Okay, jeg tror, vi er nødt til at dele os op. Vi skal lede over det hele. Kan vi lige få noget lys på, eller hvad? Fedt, mand. Vi har efterladt Jens op foran alene. Hvad fuck var det? Jeg så kraftigt noget igen. Hvad helvede snakker du om, mand? Helt ærligt, Jens. Hvad fuck sker? For fuck skulle jeg lyve? Jeg så noget igen! Jens, hvad er det, du står om på? Hvis det her er kun for det kraftede med alle, vi har set det før nu, mand. Filmer du? Ja. Tag fat til mig. 1, 2, 3, go! Det er satan med en klap. Prøv at komme over og kigge hernede. Det er der, du skal ned, Jens. Fanden ligge der, du. Er du bange, hva'? Hvad er det, man plejer at sige derhånd? Kom ikke. Jeg skal ikke derhånd. Luk! Slap nu af, man. Prøv lige at lade det stå. Drenge! Fint i det her. Drenge! Hvad skal det fokusere? Jeg vil få lige fået Jens ned, ikke også? Vi laver lige en lille prank på ham. Hvad så, Jens? Er det godt, der er nogen? Nej, drenge! Lyd det! Fuck ja! Kan du lide det? Drenge! Hvad så? Hvad sker der? Jens for helvede, det var bare en joke, mand. Hvor ikke han er ved svin? Hvad fuck er det der? Hvorfor blod, det der? Ej, helvede. Det var der sgu da ikke lige før, mand. Men så er vi nede efter ham, mand. Fuck. Så er vi nødt til at gå derned. Skal vi gøre det? Ja. Så fik jeg til. Skal jeg tænde lyset? Ja. Der er lort. Du er nødt til at tage kameraet. Skal jeg tage det? Ja. Tag det lige ned. Jeg skal nødt til at finde ud af, hvor han er. Hvad er det her med? Jens! Jens? Jens, hvor fanden er du hen, mand? Det er ikke sjovt, det her. Okay, det der, mand. Det er fucked up, det her, mand. Vi har rundt og let efter Jens i en fucking halv time, og vi er faret vildt hernede. Hallo, Bolle. Nej, hvor fanden. Bolle, sig stille. Jens? Det er det fuldstændig sæt. Fuck. Shit.
Hvad fanden? Nu går jeg.